hesteluder. Hvad fanden er det, Grete, der er hesteluder? Vil jeg vide mere om det der? Er det en eller anden film, man kan lege eller købe her? Der kommer ud til... Der kommer altid alt andet ud på DVD eller et eller andet. Ej, får du aldrig lov til at sige noget derhjemme? Det var da helt utroligt. Har din mor aldrig fortalt dig, at det er farligt at drikke på et tomt hoved? Så brugte det, der kan være en lille. Jamen, jeg ved det godt, men jeg kender mine 20 år. Nej, nej. Kender I hende? Nå, du har været nede og dybt der. Nå ja, taler med dig af erfaring. Hvad vil I ikke gøre for at få lyst til det her ansigt? Man dykker i hvad som helst. Så kæmpe skærvetjenest her. Og i min alder, så tjener man ikke så meget mere. Ja, man kan jo ikke se det, men her man kan lugte det. Det der, når trussen den ryger, man bare tænker, oh! Ja, en god gammel lærer kan man være der. Sådan ser der nu også ud dernede. Ej. Det sender duften videre. Skål! Hvad er det, hun siger? Jeg skal ud og skide, eller nogen, der skal have noget mere, hun skal. Jeg elsker hende.